Dette er computerens maskine, og vi vil i denne video guide jer igennem, hvilke dele den er opbygget af. Når man åbner computeren op, ser den sådan her ud. Dette er en lidt ældre computer, så jeres computer kan godt se lidt anderledes ud. Ventilatoren køler computeren ned, så den ikke overopheder. Harddisk fungerer som computerens langtidshukommelse. Dataen mellem CPU og harddisk sendes gennem Southbridge, som består af diverse forbindelser mellem data og harddisk og er en langsom forbindelse. Det er denne, der skal udskiftes, hvis man mangler plads, og hvis computeren er ved at blive lidt langsom, kan det være fordi ens harddisk er ved at være fyldt op. Dette er en strømforsyning. Det er denne komponent, der forsyner din computer med strøm. Den sørger for, at det kun er den nødvendige mængde strøm, der bliver ført igennem din computer. Det er også din strømforsyning, der konverterer din strøm fra vekselstrøm til jævnstrøm. Uden din strømforsyning ville din computer ikke kunne fungere. Grafikkortet er det, som fortæller skærmen, hvad der skal vises, lidt som hjernen behandler de billeder, der kommer ind gennem øjnene. Billederne på skærmen kan blive bedre og skarpere ved udskiftning af denne. CPU står for Central Processing Unit, som ofte betegnes som computerens hjerne. Det er denne, der udfører instruktionerne fra computerprogrammet. Hvis man har et ønske om at få computeren til at arbejde hurtigere, er det denne del, som skal udskiftes. RAM står for Random Access Memory og fungerer som computerens korttidshukommelse. Hvis du har forskellige programmer åbne, er det i RAM'en, at dataen gemmes. Dataen fra CPU sendes gennem Northbridge til RAM ved hjælp af busserne på motherboardet. Northbridge sidder direkte forbundet med CPU'en. Motherboardet fungerer som transport af data mellem CPU og RAM og kaldes også computerens ryggrad. Disse små linjer kaldes busser, og det er dem, som transporterer dataen lidt ligesom computerens nerve- og blodbaner.